Og velkommen til Susannes. I dag der skal vi lave kort nummer 33 i min lille kortserie. Jeg kan se, at Linda og Anita er med. God aften. Og Tina er med. Dejligt. Andre end mig, der ikke gider at se fodbold. Eller sidder I og skal smugkigge fodbold. Det er også okay. Jeg gider bare ikke. Vi vil lige se, hvor mange vi kan få til at hoppe på, inden jeg går for meget i gang. Jamen, det er jo mange. Altså, I vælter jo ind. Det er jo perfekt. Hej Rikke og hej Kirsten. Og Mariana. I var det altså godt. Så venter jeg lige med at gå i gang, til vi lige er sikre på, at folk er kommet på. I dag, der skal jeg bruge... det behøver man egentlig ikke, men jeg har sådan noget tape her, som er noget, man kan sætte på, og så kan man pille det af igen. Det tænker jeg, jeg skal bruge. Så skal vi stemple. Og vi skal farvelægge. Og i dag, der vil jeg bare farvelægge med Distress Ink. Men vi skal gøre det på en lidt speciel måde. Og det vi egentlig skal, nu flytter jeg lige det her. Det vi skal, at vi skal have lavet et basiskort først. Og da jeg ikke helt har besluttet, det kan I lige få lov at kigge med, om jeg skal bruge det her store stempel, jeg har her, eller det lidt mindre stempel, jeg har her. Og det er nogle helt nye stempler, så jeg ved ikke helt, om de virker til det her. Det er også lidt siden, jeg har lavet den her teknik, men jeg er frisk på at prøve. Så hvis I har en mening, om vi skal lave den ene eller den anden, jeg lover ikke, at farvelægningen bliver sådan noget fancy noget, fordi det er jeg ikke super god til. Men stor eller lille, eller et eller to, hvis I vil have en, hvis I vil have noget at skulle have sagt i forhold til, hvad vi skal. Det var en mindre, siger Mariana. Imens så folder jeg lige af fire papir her på midten. Hvis jeg kan. Og så kan I jo bare skrive jer, der har lyst til at kommentere nummer 1. Jeg laver bare en kort base, og den kunne jeg jo godt lave med at gå ind i mit scoreboard og false på midten. Men nu vælger jeg den nemme måde at lige folde det. Den lille, det står 2-2. 2-2. Så skal vi lige se, hvis vi tager den her ned. Ellers så bliver det bare mig, der bestemmer. Fordi jeg kunne faktisk godt... Ja, jeg har en favorit. Hov, nu rykkede jeg hele det her. Og lige nu skal jeg bare en kvadratisk kortbase. Sådan. Og der valgte jeg simpelthen bare at folde kartonet i forvejen. Mariana vil gerne stemme igen. Ja, hvor godt. Se, jeg folder også lige den her. Nej, det gør jeg ikke, fordi den vil jeg gerne have den anden vej. Så den skærer jeg bare lige her til en base. Sådan her. Altså, jeg tænker, vi muligvis godt kan lave begge to. Men hvis vi lige starter med den lille her, så skal I nok få lov at se, hvad det er, vi skal. Jeg skal lige finde noget til den, vi har herover. Nej, det skal jeg ikke. Vi starter med den lille, og så kan vi se, om vi også har tid til at lige lave den store. Fordi så bliver der en 33-1 og en 33-2.
Det her, det er et af de der stempler, der har det her tykke på. Og det behøver man nødvendigvis ikke at have. Hvis der ikke er det på, så putter man det på, der hedder Tombow-lim. Skal jeg lige prøve at finde det for jer, der ikke ved det. Så hvis man får købt sådan nogle røde nogen, der ikke har det her Easy Mount, hedder det faktisk det, der er bagpå, så kan man købe Easy Mount og sætte på, men det er noget værre snask at klippe i med en saks, fordi det klister helt vildt. Men ellers så kan man købe det her, der hedder Tombow Mono Liquid Glue. Og det er simpelthen noget lim, man kan putte bag på de her gummistempler. Hvis man ser nogle af mine tidligere film, så viser jeg faktisk, hvordan jeg gør det på nogle stempler. Jeg har faktisk også gjort det på et stempel, som plejer at være lige her, og nu er det blevet væk. Altså, nogle gange, så tror jeg, en eller anden dag, tror jeg, bliver væk for mig selv, faktisk. Jeg prøver lige at se den om. Ellers så kan jeg i hvert fald sige, at jeg har gjort det på et stempel, som er mit eget stempel. Et, som jeg har fået lavet hos Your Own Scrap. Og det er selvfølgelig lige blevet lagt til side. Og så har jeg købt det umonteret. Og så har jeg selv puttet det her Tombow på. Men det kan være, at det dukker frem, når jeg får ryddet ned under mit bord her. Men vi skal bruge denne her. Og jeg kan bruge et stempelværktøj. Det tror jeg egentlig, jeg gør. Og jeg har sådan en lidt billig udgave. Og den er der ikke noget i vejen for. Man kan også få nogle, der er mega meget dyre. Denne her er bare indrettet sådan, at der skal man have det her ud, hvis man skal stemple med sådan et gummistempel. Og det skal jeg lige finde ud af, hvilken vej jeg skal vende, så jeg skal lige finde mit papir igen. Og jeg skal nok prøve at svare på jeres spørgsmål, hvis der er nogen, der skriver noget. Jeg skal lige se den der op, og den der, den er ned, og den skal cirka være sådan der. Så skal jeg nok... nu dummer jeg mig også. Den skal selvfølgelig sidde den vej. Men jeg skal have den herned, og nogle gange så kan man godt synes, det er sådan lidt øv, at denne her, den er sådan hård. Der er ikke noget blødt i. Men så kan man. Nu skal jeg lige herned. Ups. I en skuffe. Det er jo bare lige den her. Så kan man jo købe det her foam. Det er tyndere end det, der er i. Og det her, det tror jeg bare er sådan noget billigt noget. Det kan man så eventuelt lægge i her, for ligesom at have noget at trykke på. Så skal vi have lavet noget til den her. Og man kan vælge lige præcis, hvilken indie man vil. Man kan være lidt våget, så kan man vælge en med et eller andet kant på. Eller så kan man sådan gøre den traditionelle. Og lige den her, der tager vi den traditionelle. Så jeg finder lige nogle dye hernede i. Nu skal jeg lige passe på alle de her magneter. De vil gerne sætte sig på alt muligt. Så skal jeg lige have nogle af de mindste, men ikke de allermindste frem her. Fordi jeg skal bruge tre. Og jeg skal bruge tre i forskellige størrelser. Men jeg skal bruge tre, som kan være inde på det her kort. Så den her tror jeg bliver for stor. Og så kan man jo lige lege med, hvilke størrelser man vil have, for vi skal have tre. Hvis vi nu prøver at se denne her, så skal vi et nummer mindre end den her. Det er denne her. Så jeg springer cirka et nummer over, og det her det er bare sådan en simple and basic en. Men så kan I ligesom få en idé om, hvor meget plads jeg har rundt om. Jeg putter lige de her ned i posen igen, for ellers så kommer jeg til at sidde og slås med dem. Og hvis der er nogen på, som er nye, fordi jeg har faktisk fået en del nye ind i gruppen, det er jeg selvfølgelig glad for. Så, hvad var jeg ville sige? Nej, jeg ville sige. Nu glemte jeg lige, hvad jeg ville sige, fordi jeg ville sige det med nogle nye. Jeg kommer tilbage til det. Det var sikkert nogle kloge ord, som jeg glemte igen. Jeg skal lige have skåret noget basiskarton på dem her. Og jeg
Det var nok det, jeg ville sige. Jeg går ikke så meget op i alle de her regler, skal ikke. Jeg leger rigtig meget. Så jeg kan også godt lave noget, som der er nogen, der tænker, det gjorde du bare ikke, Sus. Og så er svaret, jo, det gjorde jeg. Og det betyder jo, at nogle gange så går det galt, og andre gange går det ikke galt. Nogle gange går det galt, andre gange gør det ikke. Så det skal man lige være forberedt på. Men jeg starter lige med at skære tre rammer her. Og det her det er bare play and cut karton. Det bruger jeg rigtig meget. I bruger selvfølgelig bare det, I vil, men vi skal farvelægge. Og jeg skal farvelægge med, med ink, altså med noget vandbaseret farve. Og herude ved siden af, der har jeg min Big Shot, så I kan ikke lige se, at jeg skærer i dag. Det kan vi altid gøre en anden gang, hvis der er nogen, der har behov for at se lidt af det. Det var de to størrelser, og så tager vi lige den næste, fordi vi skal have lavet dem her, inden vi kan lave noget som helst. Det vi nemlig skal, det er, at vi skal have lavet et stempel i niveau. Vi skal faktisk lidt tilbage til det gamle, som hvis man har alder som mig, så ved man godt det der hedder 3D-ark. Og i gamle dage, der lavede man stort set kun kort med 3D-ark. Og det er næsten lidt det, vi skal lave. Vi skal bare ikke klippe, fordi det gør, det har vi allerede gjort. Det man så skal, fjerner lige den her to sekunder, det er, at man skal tage de her tre dele, man har, og så skal man lime dem sammen. Det bedste er selvfølgelig at lime dem med noget, der nemt slipper. Har man ikke det, så bruger man bare en lille smule af en permanent lim. Det gør jeg for jeres skyld. Jeg sætter en klat i midten. Og så er kunsten nu at få denne her til at være i midten. Og det her, I vil opdage, at jeg ikke nødvendigvis er så nøjeregnende. Så sætter jeg en lille en igen. Og bare en lille bitte klat lim, så de her dele hænger sammen. Og jeg kan godt se, at min den bliver en lille smule skæv. Så jeg skal lige se, om jeg kan rette den lidt op. Og beklager, hvis jeg kommer ind i billedet. Og jeg kunne selvfølgelig godt have taget lineal og alt muligt frem, som hjalp mig med at finde ud af, om det her bliver lige eller ej. Så tænker jeg, at den egentlig er sådan okay lige, og den hænger nu sammen forhåbentlig. Det gør den. Så går vi herover, og ved I hvad? For jeres skyld, så skifter jeg lige den her ud. Så vi får en med lidt farve på, så kan I lidt bedre se, hvad det er, jeg gør her. Den sætter jeg lige i, og det gør jeg simpelthen bare for at give en lille smule sådan fleksibilitet. Så sætter jeg den her i, og en god ting, når man sætter sit papir ind i, så er det at finde et eller andet sted her, som er rettesnor. Det er faktisk rigtig skidt at bruge det her hjørne til de fleste stempler. Det er bedre at bruge herude af eller herude, fordi så får, synes jeg, man får det bedste tryk. Men jeg sætter den nu langs 14 cm her. Og det er simpelthen for, at hvis det skulle rykke sig, så ved jeg, hvor jeg skal sætte den tilbage til. Nu tager vi lige den her af, og så har jeg styr på, at den skulle cirka vende den her vej. Så lægger jeg nu den her på. Og den kan jeg godt se, den kommer faktisk ikke helt ud over den her kant. Men vi starter lige med den, så ser vi, om vi gør noget andet. Så henter jeg den op på her. Sådan. Og så skal jeg have noget sværte på. Og jeg bruger enten VersaFine Claire eller Archival. Og det gør jeg, når jeg skal stemple noget, som der skal vandfarve på. VersaFine Claire er lidt længere tid om at tørre, så der vil jeg anbefale, at lige, altså normalt vil jeg nok bruge den, men da vi nu er live, så bruger jeg archivalen, fordi den tørrer ret hurtigt. Og jeg putter selvfølgelig godt med farve på her. Og jeg kan også finde på at køre det lidt, og altid huske at trykke. Og så laver vi vores stempel, og stempler her.
Og så ved jeg godt, at man kan få alt muligt smart hjælpeværktøj. Så har I sådan noget, så bruger I selvfølgelig det. Jeg bruger bare min hånd og mine fingre. Og så længe jeg har det hernede i, så kan jeg bare stemple igen og igen. Når man stempler på den her måde, så vil man opdage, at det måske er lidt sværere at få stemplet ude i kanterne. Og det gør ikke så meget, men man kan jo gøre lidt ekstra ud af at trykke herude i kanterne. Og det kunne også godt være, hvis jeg havde taget skumgummipladen ud, at det havde været bedre. Den lille bitte plade, jeg har puttet i her. Men nu giver vi den en chance for at farve så godt den kan. Og nu synes jeg faktisk, at den er blevet rigtig, rigtig fin. Og den er faktisk stemplet også ud over mine foldninger. Og det var det, jeg gerne ville. Så nu tænker jeg, at jeg har stemplet nok. Sådan. Så er der sikkert også en masse, der mener noget bestemt om at rengøre stempler. Jeg bruger vådserviet. Det her det er nogen, der hedder Grøn Balance. Jeg bruger dem, der er billigst der, hvor jeg handler. Og det her det er nogle af dem, der skummer lidt. Og pyt med det, siger jeg. Så gør jeg sådan her. Og ellers så kan man altid lige tage et stykke køkkenrulle. Og lige tør en gang efter, hvis man skulle være lidt bekymret. Og ellers så tør de altså bare op af sig selv. Jeg har ikke oplevet, at det er skidt på nogen måder for mine stempler. Nu er jeg en lille smule ude på det her papir. Og måske vil jeg egentlig gerne have været lidt længere. Så jeg skal lige prøve at se, om der er noget her. Nej, det er der ikke. Jeg skulle bare lige se, om der var noget, jeg kunne bruge. Der er det her helt nye stempler, så får de lige stadigvæk lov til at ligge i originalposen. Ellers så ved man, hvis man har set noget før, at jeg putter alt over i lynlåsposer. Nu har vi den her, og den skal jeg have farvelagt. Og nu kan jeg lige se, at jeg får lige noget her på min anden telefon. Jeg lige bliver nødt til at godkende, fordi det er faktisk... Ups... Yes, godt. Super. Beklager. Det gør jeg normalt ikke, piller ved min telefon. Nu tager vi den her lille sandwich op, jeg har lavet. Og lægger vores stempelværktøj væk her. Jeg kan lige lægge den her i, fordi næste gang skal jeg bruge et almindeligt gummistempel. Så har vi det hele på plads igen. Hvis der er nogen, der undrer sig over, hvad det er, jeg har her, så kan man købe sådan nogle... plastikstykker, som man kan bruge til guidelines. Der er ikke noget klister på dem, og der har jeg simpelthen valgt at købe en, fordi så kunne man lidt bedre se stregerne, og jeg kan også tage denne her om på forsiden, hvis jeg har brug for noget hjælp til placering af det, jeg sidder og arbejder med. Så alle sådan nogle små snydetricks må man gerne lave for sig selv. Vi rykker lige den her til siden, og så har vi vores lille sandwich. Og den ender vi med at skal have på det her kort. Nu ved jeg ikke helt, hvordan jeg vil farvelægge den, men jeg ved, at noget af det, det skal være grønt, fordi der er nogle blade. Og så skal jeg jo have farvet på den der blomst, og jeg tænker, vi er over i noget lyserødt-agtigt noget til den her blomst, eller noget rødligt. Så jeg går lige over og finder nogle flere farver, for jeg har kun taget de grønne fra. Skal vi lige se, hvad jeg kan finde her. Ej, den der er også meget fed. Det kan være, jeg skulle tage den. Og den her. Og noget. Eller noget. Den der er også meget god. Tror jeg. Så, nu tog jeg bare lidt forskellige. Det blev lidt over i den røde kategori. Når jeg skal farvelægge med de her, så... har jeg en lamineringslomme. Man kan også have glasplader og alt muligt andet. Jeg bruger en lamineringslomme. Og det vil simpelthen bare sige et stykke hvidt papir, jeg har lamineret, og så kalder jeg den blendingplade. Og så bruger jeg den præcis, som jeg har lyst, enten på den ene side eller på den anden side. Jeg tænker, at jeg vil starte med at lave det grønne, fordi jeg har altid tendens til, at når jeg skal farve blomster, så sidder jeg pludselig og farver blomst på grenene. Det jeg gør, det er, at jeg tager lidt farve ud her. Nu har jeg kun de store, men jeg tager simpelthen lidt farve ud på mit underlag her.
Så kan man bruge en pensel, og man kan bruge, bruge vand. Eller så kan man bruge en vandpensel. Og jeg har vandpensler. Jeg har den her, der hedder Nuvo. Den ser ikke blå ud normalt. Jeg har simpelthen tegnet på den, så man kan se, at den hedder Nuvo. Der er to i et sæt. På den anden side her, der står Press. Og det betyder, at det er der, man sætter sine fingre, når man skal have væske ud af den. Når I får den, så sidder der et, jeg mener det er et turkisfarvet bånd her. Det er vigtigt, I tager det ud, for ellers så kan I ikke få det til at fungere. Og når man så skal have vand i den, så tænker folk, hvordan filen gør vi det? Jamen det gør man her. Der hvor båndet faktisk sidder, der åbner man den, og vi skal ikke have vand i den her. Det er denne her, vi hælder vand i. Og så er der simpelthen, hvad hedder det? Jeg ved faktisk ikke, om det er et lille hul, der er her. Det er der på nogle af de andre, jeg har i hvert fald. Men vandet kommer lige så stille ned til penslen. Og når man så trykker på pres, så kommer der en vanddråbe ud. Og den skal jeg bruge hernede. Og ellers har jeg vand på penslen. Men hvis jeg synes, mine farver er for stærke, så kan jeg jo putte noget vand på. Men ellers så kan jeg bare hente farven op. Nu har jeg en meget, meget våd pensel. Så nu kan jeg tage farven op og begynde lige så stille at putte herned, hvor jeg tænker, det er grønt. Og det ved jeg godt, det er lidt svært for jer at se. Der hvor jeg har kameraet lige nu, men jeg tænker ikke, at jeg vil sådan kravle længere ned. Jeg kan løfte det, når I skal se det. Altså det her, jeg er ikke nogen fancy maler. Så det er bare sådan forholdsvis nemt. Og jeg maler bare på det her billede, som om at det er et sammenhængende billede. Ikke noget sådan panik, og heller ikke noget med at skille det og sådan noget. Vi giver det farve. Og nu har jeg bare valgt en grøn farve her. Nu skal jeg lige se, fordi den skiller lige midt i, så det var et blad. Vi skal lige have farven lidt dernede af. Og her tænker jeg også, at der er noget grønt. Og der. Og det kan godt være, når man laver det her farvelægning, at man kommer til at grise lidt uden for kanten. Men lad være med at gå i panik. Øv jer. Og måske også indimellem lade være med at være så kritisk over for det, I laver. Fordi at de der fejl, der er, jeg vil gætte på, at 98% af dem, der modtager jeres kort, ser overhovedet ikke den fejl, som I ser. Så lad være med at panikke over for mange ting. Selvfølgelig kan man være perfektionistisk i sig selv, men prøv at lægge det lidt fra jer. Det er det, der faktisk er det gode valg, det her kreativitet. Det er, at man godt må slappe af i det, man laver. Man ikke også skal stresse med, at det hele skal være perfekt. Vi skal nyde den her proces. Og så skal vi nogle gange trykke på den der pytknap. Se, nu har jeg bare brugt den samme grønne farve. Jeg kan putte mere på, eller også kan jeg gå over og tage en lidt anden farve. Nu tager jeg lige lidt vand ud. Hvis jeg vil have farven ud af den her, så trykker jeg bare vand ud og kan køre. Indtil jeg får farven af, eller jeg kan bruge et stykke køkkenrulle og samtidig trykke farven af. Nu går jeg herover, så henter jeg lige en lidt anden grøn. Og så lægger vi bare en lille smule sådan ned nogle steder. For jer, der er nye, så vil I også kunne se, at jeg laver noget farvelægning, hvor jeg bruger neokolder. Jeg er ikke helt styr på alle steder, hvor man kan købe dem, og nu er jeg lige blevet en del af Lunas design team, men jeg tror ikke, Carsten har det. Men det skal jeg nok undersøge, fordi normalt så har jeg købt det op hos Ellingen, op i Frederikshavn. Det er faktisk dem, der fik lukket mig til at bruge Nuvo Color. Og det synes jeg egentlig er lidt godt. Det er sådan noget farvelægning, hvor man gør lidt det samme, som vi gør nu. Men det skal der nok komme mere af. Fordi det kan jeg faktisk godt lide at lege. Men nu går jeg lidt over og tager den lidt mørkere her. Vi skal lige have lidt mere liv på de her blade. Det gode ved at farvelægge sådan noget her, det er at udnytte, at dem, der har lavet stemplerne, har ligesom givet os sådan nogle skyggekanter. Og hvis man bruger skyggekanterne lidt til at koncentrere noget af sin farve, så går man altså ikke helt galt i byen.
Så kan selv jeg finde ud af at farvelægge her. Jeg er bedst til blyantstegninger. Så det der med at farvelægge, det er sådan, det er øvelse, øvelse, øvelse. Så har jeg leget lidt med farverne her. Og som I kan se, jeg har gjort det helt ud til kanten. Og været ligeglad med, at mit papir det skiller. Nu trykker jeg så lige vand ud igennem den her og får renset min pensel, så nu laver den ikke grøn mere. Så nu kan vi hoppe over i nogle af de andre farver. Og da jeg er lidt i tvivl om, hvordan min blomst skal se ud, så starter jeg lige med den her. Det er en Victoria Velvet, tror jeg den hed. Og ellers så spørger I bare, hvad det er for nogle farver, jeg bruger. Jeg har det jo lidt sådan, at vi bruger, hvad vi har. Så man må gerne bruge noget andet, end det jeg bruger her. Når jeg er herovre på min egen kanal. Det må man også sikkert også godt, når jeg er over hos Luna. Men der fortæller jeg lidt mere om, hvad det er, jeg bruger, end vi gør her. Her der bruger vi det, vi har. Så farver jeg lige alle mine blomster. Den her farve. Det bliver min bundfarve, tænker jeg. Og så kan det godt være, at den godt kunne have nogle steder, hvor der slet ikke er farve på. Men vi kører all in her. Så kan man altid blive mere avanceret og sidde og kigge på et billede om, hvordan skal den her blomst se ud. Men hvis den ikke ligner en rigtig blomst, så kommer den til at ligne en fantasiblomst. Og det er nemlig også godt. Så farve på her, skal lige passe på, at jeg ikke får for meget vand på, kan jeg se. Så løber det lidt fra mig. Se, nu fik jeg lige lidt mørkere farve. Det retter vi så lige ud med at putte noget vand på. Det er jo vandfarve, så derfor kan vi altid ændre lidt på det, vi har lavet. Ikke sikkert, at vi kan fjerne det helt, men lidt kan vi altid. Så en god gang basis her. Og det kan også godt være, at jeg ikke behøver at bruge de andre farver, jeg ligesom har taget frem. Men det var ligesom for at have lidt at arbejde med her. Så tror jeg, har været hele vejen rundt. Jeg mangler lige her. Den skulle faktisk være grøn. Så vi går lige over og tager lidt grøn. Og så giver vi lige lidt mere her. Og så tager jeg den grønne ud igen. Og så kan jeg lege videre med den her farve. Nu kan vi jo blive lidt i den her Victoria Velvet. Og lade være med at tage så meget vand på. Så kan I se her, så kan jeg allerede begynde at lave det lidt i mørkere toner her. Og det vil sige, at jeg trykker ikke vand ud hele tiden. Jeg trykker kun vand ud, når jeg har brug for det. Lige nu flytter jeg kun på farven og bruger det vand, som jeg har liggende hernede på pladen. Men det er noget, man kan øve sig lidt i. Hvor meget man skal trykke, eller hvor lidt man skal trykke. Hvis man løber lidt tør for farve, så må man jo bare lægge noget nyt. Her på underlaget. Og bliver lidt stille ind imellem, så er det ikke fordi, I har mistet lyden, så er det bare fordi, jeg bliver koncentreret. Så har vi leget lidt med det. Vi bliver nødt til at have noget andet farve. Jeg bliver nødt til at få noget med lidt pav i, tror jeg. Så den her Abo et eller andet koral. Den bruger vi. Alle de der navne. Altså, nogen ved også, at jeg laver mange YouTube-film, hvor jeg har været på udlandske sider og blive inspireret, og nogle gange nærmest kopieret deres idéer. Og det betyder ikke så meget for mig, hvad de siger. Så sprogmæssigt kan det godt være, at der er nogen, der siger, at jeg troede, du var dygtigere til sprog, end du egentlig er. Så hvis jeg nogle gange vrøvler i nogle af de der udtalelser ved de her navne, så er det altså bare sådan, det er. Så kalder I det bare noget andet. Hvis I synes, det skal hedde noget andet, end hvad jeg siger. Så nu giver det bare sådan lige lidt tilfældigt her. Jeg synes bare lige, det skulle have lidt andet end kun den der lyse. Så. Jeg kigger lige med her, om der er nogen, der skriver andet end hejser.
Det er også vigtigt at skrive hejsa. Hold da op, vi er godt nok blevet mange, siden jeg startede. Dejligt, at I gider. Er der andre end mig, der ikke er, udpræget fodboldfan? Nu er det sådan, skal jeg se, hvor meget farve jeg kan få ud. Nu er det sådan, at jeg har fået lavet noget gris her. Herinde har jeg faktisk fået den lyserøde til at løbe sådan pænt udenfor. Og det ved jeg ikke helt, om I kan se. Holder den lige lidt stille her. Så kan man nogle gange, nu har jeg ikke rigtig prøvet med ink, men så kan man putte vand på. Jo, det kan jeg godt her. Nu putter jeg vand på. Godt med vand, så tager jeg et stykke køkkenrulle, og så går jeg herned og suger vandet op. Og det kan jeg se, det skal jeg lige gøre igen. Og så er man nogle gange så heldig, at man faktisk kan fjerne noget af farven. Det virker bedre med Neocolor, skal jeg hilse at sige, end med Nuvo. Når du skulle vælge mellem fire live, var det så mig, der vandt? Så føler jeg mig helt vildt meget beæret. Jeg har fået lidt af det væk. Det er ikke så meget. Det er nemmere med Nuvo-color, kan jeg se. Hvis man ikke kan lide, at man har fået lavet sådan en fejl, så kan man jo lægge en skygge rundt om det her billede. Det kunne vi jo også gøre. Skulle vi ikke lige gøre det? Jeg flytter lige lidt af det her. Jeg tør bare efter med et stykke køkkenrulle. Eventuelt en vådserviet, og nu skal jeg huske, undskyld, at jeg talte ud i rummet. Jeg skulle bare lige finde min skraldespand. Ej, det var godt. Jeg kan så godt lide, når jeg er vinderen. Se, nu har jeg taget noget gråt, og der vil jeg altså gerne have lidt ekstra vand på, fordi det skal ikke være så kraftigt gråt. Det her det er Pumistone, og den kan godt være lidt sådan, grøngrå, når man hælder den ud, men den har altså tendens til at blive grågrå. Så nu putter jeg farven her ned imellem, så vi simpelthen får lavet sådan en skyggeeffekt. Så jeg tegner lige lidt her rundt omkring, og jeg er meget sådan vandbaseret i det, jeg laver nu her. Men vi starter lige med at fylde godt ud herinde i midten. Og I sidder og skriver om, hvem der er på, og jeg kunne godt se, at der faktisk var flere, der lavede live. Men jeg tror, de alle sammen var startet før mig. Men jeg skulle lige nå at spise. Søren kommer jo lidt sent hjem fra det der butiksjob, han har. Ikke sådan at være butiksansat og så samtidig også være ejer, så kræver det lidt mere. Sådan. Og lige nu koncentrerer jeg mig kun om det eneste billede her. Og så er der nogen, der vil sige, at de godt kan se, at mit papir det bølger. Og selvfølgelig, hvis jeg havde brugt akvarelkarton, så ville det ikke bølge på samme måde. Men grunden til, at jeg også bruger plain cut, det er simpelthen for at vise jer, som oftest er nye, eller dem, som måske ikke har så mange penge til den her hobby og rigtig gerne vil lege med, jamen så start med det, I har. Start med det, der er til at betale. Selvfølgelig får vi et lidt anderledes resultat, end hvis vi havde valgt at købe det dyre akvarelkarton. Selvfølgelig er det sådan. Og jeg har også det dyre akvarelkarton. Men nogle gange så er det faktisk også en udfordring at bruge noget, der er lidt anderledes end det, som forskrifterne siger. Men selvfølgelig bliver resultatet bedre. Og jeg skal have rigtig meget herned. Når jeg så lige har farvet hele den her firkant, lige simpelthen ikke kan få det til at løbe lidt mere ud her. Sådan. Så skal vi lige ned i den næste, fordi jeg vil egentlig bare lave sådan en skyggeeffekt her rundt om. Og den må jo gerne være sådan lidt forskellig, hvor den er. Men vi skal have den lige ud over her. Så det gør jeg lige. Giver bare sådan en lille skyggeeffekt. Sådan lidt ligesom hvis vi har de der 3D-ark. Som det her jo egentlig lidt er inspireret af, så kan man godt have de der skygger, man også nogle gange skal have med. Og jeg skal nok løfte den op, så I bedre kan se, hvad jeg laver.
Og så hvis det var et rent farveprojekt, vi lavede i dag, så ville jeg helt klart have zoomet mit kamera ind. Men det er mere sådan, at jeg ikke skal zoome ind og ud og ind og ud. Det kan altså nogle gange godt drille. Og alternativt, så skal jeg lige flytte på mit stativ. Det kan godt give nogle rystelser, som ikke alle synes er lige fede. Men ja. Nu tager vi lige denne her sådan lidt afstandspræget farvelægning. Det tænker jeg, det er også okay. Og vi skal lige have det her sådan lidt ud her. Og her vil jeg godt lige have, at det går måske lidt længere ned. Bare fordi vi kan. Ej, hvor dejligt, Astrid. Det er også lang tid siden, at jeg har snakket med Heidi op for ællingen. Jeg mødes jo faktisk kun med hende, når hun kommer ud på messer. Ellers er der lidt langt op til Frederikshavn herfra. Fra Midtsjælland. Eller Sydsjælland, eller hvad man vil sige, det her er her, hvor jeg bor. Så har jeg været lidt hele vejen rundt om. Og vi har faktisk lavet et 3D-ark. Og det er egentlig det, det går lidt ud på, det vi skal. Nu kan den her lige... Jeg skal lige tage lidt vand, kan jeg se. Jeg havde lige fået lidt meget vand her, så der er noget farve, der løber lidt ud, som ikke skulle løbe ud. Men det går nok. Men ellers så kan man tage et stykke køkkenrulle, hvis man synes, det blev for vådt, og lige lægge ind over. Og så... ja, så godt, du skrev, du skulle derop, Astrid. Så kan man lige tage den værste mængde vand, der er på. Og så er den her faktisk klar til, at vi skal montere den, men den skal ikke monteres sådan her. Så nu skal vi skille den ad. Sådan. Og så kan jeg lige flytte det her en smule ud til siden. Så fordi, at vi sidder her og live, så vil jeg gerne have det her, det tørrer lidt hurtigere. Så jeg tager lige og tørrer lidt på det her. Så vi er lige helt sikre på, at vi får tørt det godt op. Og fordi jeg bruger Play & Cut karton her, så vil det bukke. Men det gør ikke så meget, fordi at det I også vil opdage, at når jeg er her på min egen kanal, så bruger jeg ikke ret meget 3D-tape. Så bruger jeg noget andet, vi også får fra alle vores kreative butikker. Og det er nemlig bølgepap. Men derfor må man jo godt bruge 3D-tape. Det har jeg også. Jeg bruger det bare ikke måske lige så meget som mange andre. Jeg kan godt lide nogle af de her sparetip. Jeg tør også lige fra bagsiden, så kan jeg rette den lidt ud igen. Og nu tænker jeg, at den er tør. Så går jeg lige over og tager noget af mit bølgepap. Jeg skal lige se, om jeg skal... Det skal jeg nok. Det kan godt være, jeg har her. Jeg har lidt bølgepap alle vejen, så det er noget med lige at finde de rigtige steder, hvor de store stykker er. Og det var ikke her. Så hopper vi lige over. Og finder en. Der er en her. Sådan. Mange gange, når vi får kreative ting, så får vi det jo i pizzabokse. Og dem kan man altså også sagtens bruge. Og jeg er sådan igen lidt frihåndssus-agtig, så jeg lægger lige denne her på, sådan cirka hvor jeg tænker, jeg vil klippe. Og så klipper jeg. Skal lige se. Og så klipper vi den der vej. I får lige lidt rundt på gulvet ting her. Så jeg klipper simpelthen nogle firkanter, som passer til mine stykker her. Den her tager vi også lige. Den kan vi godt tage lidt mindre. Kører lige ned her. Sådan. Og så retter jeg lige den der kant af, så den ikke er så flosset at se på. Så skal vi lige sørge for, at denne her ikke bliver for bred. Så den tager vi der.
Og selvfølgelig bruger I bare dobbeltklæbende tape, hvis I hellere er til det. Alt er tilladt her på min kanal. Så skal vi have det her monteret, og det gør jeg jo simpelthen bare ved at putte lim. Og jeg bruger bare bogbinderlim, jeg har puttet i små flasker. Sådan her. Og så skal vi have monteret bølgepappet på vores basisstykke her. Og det samme gør vi på de næste to. Jeg tror lige, jeg tager den neutrale side og sætter på. Ikke fordi, jeg tror ikke, man kan se igennem, men jo tættere jeg kommer op på toppen, så ville det jo være ærgerligt, hvis lige det her bølgepap skinte igennem. Og den sidste. Sådan. Så kigger vi lige på vores motiv her, og så er kunsten jo lige, nu skal vi lige have den her til at blive lige, skal den her også, kan jeg se, den slipper lige, vi lægger dem lige ned den her vej, men jeg skulle lige se, hvad det var for en farve, jeg havde, fordi jeg kunne lige se, om jeg har noget karton, der er sådan lidt over den der lyserød, og ved du hvad, jeg tror faktisk, jeg har lidt lige her, fordi så kunne man jo til denne her, lave en ramme. Så det gør jeg lige. Og det gør jeg simpelthen bare ud fra, at jeg måler denne her. Og laver min ramme lidt større. Den skal være 5¼. Og så skulle den være 3,5. Jo, 3,5 og lidt mere, tror jeg. Ellers kan vi altid tage noget af. Sådan. Ja, den er fin. Så kan vi samle vores kort her. Og man bestemmer jo selv, i hvilken rækkefølge man vil gøre det, og hvor man vil gøre det. Nu sætter jeg lige denne her på vores farvede stykke. Og fordelen ved våd lim, det er jo, at vi kan rykke lidt rundt på det, så vi kommer til at være der, hvor vi skal være. Det næste billede her, det er den der til at hænge fast, den skal vi så huske at placere den rigtige vej og det rigtige sted. Så det er jo lige kunsten at få rykket den på plads, hvor den skal være. Men igen, så er fordelen at bruge noget våd lim. Og helst noget våd lim, som ikke tør lynhurtigt. Der er nogle af de der våde lim, som tør hurtigere end andre. Og det kan også være fint nok, men man skal lige sådan tænke lidt her. Sådan. Lige så man kan få rykket den lidt på plads. Sådan. Og så den sidste. Den sætter vi så på lige præcis, hvor den skal være. Og så har vi skåret, så har vi lavet et 3D-kort, eller det hedder faktisk også et pyramidekort, hvis man havde de der 3D-ark. Så nu har vi et motiv. Og den er da godt nok rykket sig lidt skæv her på min bagside. Og så gør jeg altså sådan her. Det er ikke alle, der gør det, fordi hvis man ikke synes, man kan klippe lige, så skal man selvfølgelig ikke gøre det. Men jeg har simpelthen fået den tippet en gang. Så må jeg lige rette lidt på den. Så ser det lidt bedre ud. Den har lidt herovre, men der kan jeg næsten ikke tage mere af.
Og så skal man selvfølgelig også have en eller anden tekst på, når man har sådan en kort, men vi kunne også gøre noget mere. Og vi mangler også noget sådan en fremhævning af midten her af blomsten, men der tænker jeg, at vi kan bruge noget Nuvo Drops eller noget andet. Men jeg vil egentlig gerne have, at der kommer lidt farve på. Så nu finder jeg noget bånd. Og jeg har jo alle mulige forskellige båndtyper købt og fundet alle mulige forskellige steder. Så jeg finder lige noget bånd. Det her er faktisk noget snor. Og det her, det er... det kan jeg også lige finde. Det, der hedder E20-snor. Det ved jeg ikke, om I kender. Det kan man få i alle mulige farver, og det er det, hvor man kan... Nej, det er det her faktisk ikke. Det er det, hvor man kan... hvad hedder det? Ligesom lave krøller, fødselsdags... eller hvad hedder det? Gavebåndskrøller. Og det kan man faktisk farvelægge, hvis man køber det i hvid. Så kan man farve det med det ink, vi faktisk lige har siddet og arbejdet med. Jeg sidder lige og binder en lille knude op her. Og jeg gemmer jo snore fra alt muligt. Snore, der sidder i tøj, og hvad ved jeg. Jeg kan bruge det hele. Nu tager vi lige de her snore, jeg har. Og så tænker jeg, at vi godt vil have sat noget på her. Jeg tror lige, jeg tager begge to. Og vi tager dem bare lige her ind, og så binder jeg lige en knude. Eller to. To er nok at anbefale, så det bliver der. Undskyld, jeg kravlede ud af billedet. Kommer lige ind igen. Jeg ser, jeg ikke rettede mit kamera helt derhen, hvor det plejer at være. Så hiver vi her. Og så har jeg bare lavet sådan en lille knudeting her. Og så kan jeg jo rykke den derhen, hvor jeg synes, jeg vil have den. Op, ned, frem og tilbage. Jeg rykker den lige lidt nedad. Og vi rykker lige den her lidt ud til siden. Sådan. Og så vil jeg gerne have den her på. Og den sætter jeg bare flat på, som den er. Så er der det her med, med bogbinding. Hvis man kan, så prøv at trække det lidt op, så I får en lidt bredere kant her, når man ligesom sådan monterer sit motiv. De andre her behøver ikke at være nøjagtigt lige store. Det er bare godt for øjet, at den her del hernede bliver en lille smule større. Sådan. Så de her snore, vi har, kan vi jo klippe lidt af, hvis man synes, de bliver for lange. De skal bare hænge der og dingle, synes jeg. Og så skal jeg have en eller anden tekst på. Og jeg tager lige min dice. Rykker lige lidt af det her igen. Ellers så bliver der hurtigt sådan overfyldt på mit lille bord her. Hvad skal vi have? Tillykke, knus. Det her, det er en af mine tillykke favoritter. Jeg kan også godt lide dem her, men så mangler der det der med skygge nedenunder. Det kan nogle gange være en god ting. Kram, tillykke, tillykke. Tillykke. Bare fordi. Jeg skal lige se, hvad jeg vil bruge. Der er også sådan en lidt ældre tillykke her. Det er måske den, jeg skal bruge, tror jeg. Den tager vi lige frem. Og som I kan se, alle mine dies er i lynlåsposer. Og hvis de er gamle, så står der ikke, hvor de er fra. Hvis de er nye, så har jeg husket at skrive, hvor de er fra. Det gik jeg ikke så meget op i starten. Jeg tænker lidt, at min selve tillykketekst skal være den her lyserøde, som vi brugte på den anden. Så den kan jeg lige hurtigt skære. Så er jeg lidt i tvivl om, hvilken en ramme den skal have. Ellers så skal den have lyserød ramme og være sort. Det kunne også godt være. Det prøver vi lige. Lyserød ramme og sort tekst. Finder lige et stykke restesort sammen. Og skærer herude ved siden af i min Big Shot ligesom før.
Så ser vi lige, hvordan det ser ud. En lyserød ramme. Og en sort tekst, der jeg bliver ved med at gå til den skraldespand, som jeg har flyttet over i den anden side. Det er ikke så godt. Så havner for meget af det på gulvet. Jeg tager lige denne her ud. Hov. Hov. Det er første gang, jeg har oplevet, at det knækker det her, når jeg tager det ud. Men pyt med det. Den kan stadigvæk godt bruges. Vi skal jo bare lime den sammen. Og så skal vi huske vores i. Det er der. Sådan. Så kan vi lige prøve at se, om det egentlig ikke ser meget godt ud. Det gør det faktisk, fordi jeg kan få noget sort ind i den. Så det vil jeg gerne. Nu sætter jeg lige det her tillykke på. Og det er der nogen, der synes, der er rigtig, rigtig svært. I forhold til at bruge bogbinderlim. Hvis man har de her små tuber, så er det altså ikke så svært. Men når man putter lim på, så er der mange, der siger, ej, det er så svært, at jeg får alt for meget lim på. Og jeg har et trick, hvis man ikke er overfølsom for lim, så smækker man det simpelthen på sin hånd og tager det af. Så sidder der det lim, som I har brug for, og alt det der overflødige lim, det sidder nu på jeres hånd, og det kan I nulle af lige så snart det er tørt. Nu skal jeg lige lave den her samlesæt ting, fordi den jo knak, da jeg tog den ud. Vi skal lige sikre os, at den første del her sidder godt. Og så gør jeg det en gang til. Så farve, eller ikke farve, ligger vrøvl, vrøvl, vrøvl. Så putter jeg lim på denne her. Og stempler den også lige af på min hånd. Så jeg ikke har for meget lim med herover. Og så skal vi lige have det her til at sidde rigtig sammen. Sådan. Og nu er der ikke en disse andet end alle dem der ser min film, som ved, at det her tillykke, det var knækket, inden jeg satte det på. Hvis man har svært ved sådan nogle små ting her, så kan de her, pick me up blyanter være gode. Det er dem, hvor der ligesom er sådan en fedt ting ude i spidsen. Man kan få alle mulige slags. Den her kan man bruge, jeg har også sådan en her. Den hedder Pick Me Up, og herude i enden, hov, jeg drejer altid, der har man sådan noget ligesom tykkegummi lignende, eller abesnot, eller elefantsnot, eller hvad I kalder det, når man er i skole i dag, eller på kontor. Og der kan man fylde mere ned i det her låg, hvis man drejer det af, og man drejer på den for at få mere ud. Den kan jeg også anbefale, at man bruger til det her. Nu har vi så den her fine tillykke, som vi gerne vil have på her. Og så er det jo, at man bliver udfordret, fordi nu har vi jo bølgepap under noget af det. Jamen, vi kan jo bruge bølgepap igen på den her med at klippe nogle små stykker. Og det gør jeg lige. Jeg skal bare lige have den rigtige bølgepap. Eller vi kan bruge dobbeltklæbende tape. Og det kunne jeg jo også godt supplere med nu. Jeg synes bare, der er mange af de der tape og dobbeltklæbende puder, som skuffer mig i klisterevnen. Så herover hos mig selv, der må jeg gerne lege med bølgepap, så det gør jeg. Så lidt lim hernede i bunden, tænker jeg, det er lige det første sted, vi i hvert fald lige skal sikre, så den får kontakt med underlaget. Det tror jeg måske næsten er fint. Skal lige se. Tænker jeg er fint. Så jeg putter bare lim på den her, som jeg vil gøre, og så på de der to klatter. Og så placerer jeg den, så mine to stykker bølgepap lige kommer ned under her. Sådan. Så fordi jeg har noget sort her, så vil det være fedt, at jeg også har noget sort heroppe. Så vi skal selvfølgelig have noget halvperle på. Og nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke ødelægger min fødselsdagsforberedelse, der ligger hernede.
Og der findes jo alle mulige, og man kan bruge præcis, hvad man vil. Og man kan sætte det præcis, som man vil. Herinde i blomsterne tænker jeg også, at vi skal gøre noget. Og noget af det, jeg er rigtig, rigtig glad for at bruge, det er altså de her stikkels. Og jeg bruger rigtig meget den, der hedder Stardust. Den har sådan noget glimmer i sig. Og det jeg simpelthen vil gøre, det er, at jeg vil putte lidt glimmer på. Lidt ligesom i gamle dage, der havde man glimmer på glansbillederne. Så derfor så sætter jeg lige noget glimmer herude i kanten af min kronblade. Og det tager lidt tid at tørre, skal man lige være forberedt på. Så vi skal ikke pille for meget inde ved midten af den, når jeg har sat det her på. Og det kan også være en udfordring at bruge stikkels, hvis man er på en eller anden form for messe. Fordi det skal altså have lov til at tørre det her. Og lige lidt her også. Så har blomsten fået en lille smule mere liv, men den skal også have noget liv inde i midten. Og jeg tænker lidt, nu kan jeg ikke helt huske, hvad farver man laver sådan noget inde i midten af sådan en blomst. Men jeg tænker, at vi kunne... Skulle vi ikke bruge noget lilla? Jeg har sådan noget Nubo Drops. Det kan man nemlig også bruge. Jeg skal bare lige sikre mig, at der er hul i den. Det er der. Den kan man også bare tørre af her, og så skal man tage det væk sådan ret hurtigt, fordi det tørrer godt op. Men nu bruger jeg lige den til lige at give den sådan lidt herinde. Vi fremhæver lige nogle af de her ting derinde i midten. Og synes man ikke, der er nok, så laver man bare lidt ekstra prikker. Sådan. Bare nogle små prikker, så det giver lidt liv. Og så vil jeg bruge nogle af de her til at... Skal vi lige have fnullet væk der. Til at ligesom pynte rundt om på det her kort. Og enten så kan man sætte det i sådan nogle tre klynger, hvor man siger tre. Eller også så kan man noget med, at man sætter dem sådan i et eller andet mønster på siden. Eller man kan putte en i hver hjørne, hvis man synes, det er det, man vil. Jeg tænker, at jeg primært vil bruge de her små, som der er på den her. Og så vil jeg sætte dem sådan lidt forskelligt. Og der kan være en masse udmeldinger om, at husk nu, det skal være et ulige antal. Og så siger jeg, who cares? Det er der helt lige meget, det bestemmer du. Hvis det er sådan, du gerne vil have dit ser ud, så laver du det sådan, som du gerne vil have det. Nu skubber jeg lige lidt ind under kanten her. Og tænker så også måske, at der skal sidde en der. Og hvis man tæller med, når jeg nu sætter dem, så vil man faktisk opdage, at der er noget om det der med de ulige antal, fordi det gør faktisk noget ved ens øjne, når man rammer det ulige antal. Selvom at vi måske synes, det er fjollet, så er der altså noget rigtigt i det. Lige for noget råd at sætte den sidste der. Sådan. Indeni vil jeg selvfølgelig sætte et hvidt stykke til at skrive på. Men det her, det er et 3D-stemplet kort. Og hvis I har lyst, der er jo stadigvæk fodbold, så laver vi gerne. Undskyld, jeg tog lige noget drik. Så laver vi gerne et mere, hvor jeg bruger det andet stempel. Sådan der er lidt glimmer heroppe i kanten. Og det bliver rigtig tydeligt, når det tør op, det her glimmer. Og min Nouveau Drops ind i midten. Så det var en udgave af sådan et kort, men man kan også noget andet. Og hvis jeg nu lige samler lidt på nogle af de ting her, inden jeg smider det for meget væk, så laver vi et mere, og det kunne jo se lidt anderledes ud, eller det skal det. Så jeg tænker ikke, at jeg skal bruge de her lyserøde farver mere.
Så den ligger jeg lige hurtigt til side. Så kan vi lige beslutte, hvilken farve det andet skal. De grønne kan jeg godt bruge igen. Den her rykker jeg lige ud af billedet, for ikke at få ødelagt de ting, der skal tørre. Så væk med den. Og så tager vi lige vores base. Og vores anden blomst her. Det her, det er et af de her poly et eller andet. Kan aldrig huske, hvad det hedder. Det er heller ikke så vigtigt, men det er de her, gennemsigtige stempler. De andre kalder man vist nok gummistempler. Og de her kan altså godt sidde lidt fast til at starte med. Men vi kæmper den bare lige af. Det er også et stort stempel, det her. Så sidder det nogle gange lidt mere fast. Jeg skal gøre det samme med det her, så jeg skal have skåret noget, jeg kan stemple på. Men nu vil jeg ikke bruge firkanter. Jeg har faktisk bestemt, at jeg vil bruge ovaler. Så jeg tager lige noget oval her, og det må gerne være noget, der sådan er i en okay størrelse, så jeg skal lige se, hvad jeg har. Eller ovaler, eller hvad det nu kan være. Skal jeg op i noget lidt større her. Her der var ikke nok. Jeg har flere ovaler, tror jeg. Ellers så må vi tage nogle cirkler, hvis det er det. Her er der noget. Det er denne her, vi skal være i, kan jeg se. Der har jeg nemlig en hernede. Denne her skal jeg bruge. Og så vil I tænke lidt, hvorfor pokker noget ovalsus, når du har et firkantet kort. Jamen det er fordi, vi skal gøre noget andet, end vi gjorde før. Det skal ikke være helt det samme. Så jeg skal først lige finde noget oval, der kan være inden for den her ramme. Det kunne den egentlig også. Hvis vi går i den næste, så bliver det for stort. Yes. Og så skal jeg ligesom før blive enig med mig selv, hvad er det for nogle størrelse rammer jeg ved. Nu er jeg ikke så meget styret af, at det skal være hver anden, som jeg gjorde før. Fordi de kommer ikke til at ligne det andet. Her der gør vi noget helt, helt anderledes. Vi kunne jo godt starte med en stor. Og så tænker jeg, jeg tror, jeg tager nok hver anden alligevel. Eller hvad? Jeg skal lige tænke mig om, den bliver for stor. Vi springer lidt længere ned. Og er det her den mindste? Nej, jeg har selvfølgelig også nogle her. Så skal jeg jo lige holde øje med, hvad jeg gør. Jeg sidder bare lige og beslutter mig, hvad jeg gerne vil bruge. Lidt i tvivl om, det er en af de to der. Det jeg så skal igen, det er, at jeg skal have skåret, og jeg bruger bare noget rest, og jeg bruger igen bare play and cut. Jeg skal lige se, jeg skal ikke bruge alle dem her. Jeg skal bare have to. Så går jeg lige over på Big Shot'en, og så skærer jeg lige. Jeg skal kun bruge tre stykker, for ellers så tror jeg, det bliver for højt i forhold til min stempling, men jeg skærer fire, for lige at have noget at lege med. Så jeg skal lige se, hvad jeg kan få plads til på mit karton her. Så tager vi lige og gør det en gang til. Sådan her. To stykker der. Og to stykker lige her om lidt. Så har vi lidt at lege med, så kan vi lige finde ud af, hvordan det egentlig skal se ud. Sådan. Og væk med dem her. Sådan. Nu skal jeg så beslutte, hvordan jeg gerne vil have mit kort til at se ud.
Og ideen det er, at man skal lege med det her. Så jeg kunne godt tænke mig, at jeg lavede sådan et eller andet. Sådan her måske. Vi skal bare lige sikre os, at det kan være inden for vores basiskort. Det kommer til at knive, den skal længere ind. Man kunne også sidde helt herude, hvis man ville, men jeg tror, vi laver sådan en... Kan den være der? Jeg bliver nødt til lige at tage den her op. Det er så ærgerligt, den ikke kan være der. Se, det kan den ikke. Den skal vinkles. Og så kan det godt være, at jeg synes, den er for stor. Det synes jeg, den er. Jeg bliver nødt til at lige tage et nummer mindre. Den bliver for stor. Synes mit øje. Så vi hopper lige ned i den her. Og der bruger jeg jo bare den her, og så skærer jeg den igen. Så får jeg kun en kant i overskud. Så har vi den lige nede i en størrelse, der er bedre plads til. Sådan. Og så kan den nemlig godt stå sådan. Jeg kunne nemlig godt tænke mig, at den ene var sådan opadstående. Og så vil jeg gerne have en, der tilter lidt. Her måske. Og så den sidste skal vi have omkring her. Sådan. Det tænker jeg lidt bliver størrelsen, så skal jeg jo have mit stempelværktøj. Og jeg skal have min skabelon lagt ind her. Nu er det sådan, at jeg skal stemple, så kommer jeg nok til at stemple uden for den her ramme, fordi mit stempel var lidt større. Det har jeg ikke målt. Så derfor bliver jeg lige nødt til at lægge et ekstra stykke karton ned under, så jeg ikke stempler på mit underlag. Så hvis vi lægger den her og holder lige fast på den, så tager vi lige stemplet. Da det her det er et førstegangs stempel, så stempler det ikke altid lige så godt. Og der er en masse idéer om, hvad man kan. Nogen siger, at man kan viske på det og alt muligt andet. Jeg har sådan en klods, hvor der er noget sandpapir på. Den kører jeg bare lige et par enkelt gange, for at gøre den måske en lille smule ro, og ellers tage noget af det støv, der kan sidde på. Så skal jeg lige se en gren. Den skal vende den vej. Jeps. Og så vælger jeg så, hvor den skal ligge her, i det her motiv. Jeg kan selvfølgelig rykke på delene, hvis jeg gerne vil have, at det hele er inden for cirklen. Så kan jeg jo dreje på den her, så den ryger derned. Og så kan jeg dreje den her herop. Så har vi blomsten indenfor på alle dele. Og så skal jeg lige holde på underlaget her. Så vi er sikre på, at det ikke stikker af. Og så sværter jeg igen nøjagtigt ligesom før. Med min archival, den er her. Jeg skal lige hente den. Sådan. Nå, I hænger ved. Hvad synes I om modellen her? Grunden til, at jeg lige trækker henad, det er for at hjælpe lidt, fordi nogle gange så kan det være svært at ramme alle steder. Så synes jeg personligt, at det nogle gange er en god ting lige at køre den lidt. Så stempler vi her. Og så kan det også godt være, at jeg får lidt ujævne sværte på, når jeg gør det, men det gør ikke mig så meget. Nu skal vi så have stemplet den her godt igennem. Så jeg skal have rigtig fokus på
alle de yderdele her. Og lige give det et godt tryk. Sådan. En lille smule her måske. Vi giver den lige en tur mere. Sådan. Så tror jeg, den er ved at være der. Så. Og ligesom før, så tager jeg bare et stykke vådserviet og tørrer mit stempel af. Sådan. Og tilbage til pakningen med den. Og så tager vi hele vores, hvad hedder det, samling her af. Så er vi færdige med at stemple. Og så skal vi farvelægge, ligesom vi gjorde før. Man kan også male med tusser, hvis man har tusser. Jeg har en lille smule, hvad hedder det? Åh, hvad er det, de hedder? Nu kan jeg simpelthen ikke huske, hvad de hedder, de der tusser. Så jeg kigger lige her, så jeg kan huske at sige, hvad de hedder. Copic. Det var det, de hedder. Jeg har ikke så mange af dem. Jeg farvelægger ikke så synderligt meget. Nu har jeg farve på fra tidligere på denne her, og det kan jeg jo bare bruge. Jeg behøver jo ikke at tage noget nyt. Så jeg har bare lige trykket lidt vand ud i min pensel. Og så henter jeg noget af det farve, som allerede sidder her. Og så farver vi lige løs her igen. Så. Og igen, det er jo op til jer, hvordan I vil farve, og hvor meget farve I vil. Grunden til, at jeg har brugt archival, det er fordi, jeg bruger vandfarve nu, så det, jeg har stemplet, løber ikke ud. Og så kan man altså godt være lidt udfordret ved sådan nogle motiver her, som er ud i et, og finde ud af, hvad er det ene, og hvad er det andet. Det bliver jeg i hvert fald nogle gange udfordret med, at så får jeg givet et blad blomstens farve. Men det går nok også. Og her kommer jeg også til at farve lidt ud over kanterne, kan jeg se. Men det får den lov til at have denne her gang. Hvis man kigger på nogle af de film, som ligger over på min YouTube-kanal med neocolor, så vil I også kunne se noget, hvor jeg faktisk farver med neocolor-farver, og så klipper man dele af motivet ud. Se, nu skal jeg lige have lidt mere grøn på her. Og sætter billedet sammen på en anden måde. Der laver man nogle fulde billeder, og så bruger man dele af det. Det kunne man også gøre, men nu bruger vi den her sådan ligesom 3D-effekt. Så lige noget vand ud her. Så farven ikke bliver for mørk. Og farver lige. Jeg kan godt lige have lidt mere her. Og hvis det ikke sådan bliver helt skarpt, det her farver, så kan det altså også godt være, at jeg er ved at nå den der alder, hvor synet begynder at ændre sig. Og det betyder faktisk ret meget, selvom jeg er nærsynet og bruger kontaktlinser, så ser jeg faktisk nogle gange bedre, når jeg så tager mine kontaktlinser ud. Når jeg sidder og laver sådan noget her. Så mit syn, det har ændret sig. Men sådan er det. Det er den vej, det går for os alle sammen. Så jeg klager ikke. Hver del af livet har sin charme. Er det ikke sådan, man siger? Nu kommer jeg i den der aldersgruppe, hvor at man får æren af at blive, hvad hedder det, bedste forældre.
eller hvad man nu vil kaldes, hvis man altså har nogle børn, som leverer. Så er man heldig venner af de titler. Det har jeg ikke helt endnu. Det er jo ikke, fordi de ikke kunne, for det kunne de faktisk godt. Aldersmæssigt kunne de godt levere nogen, men man de fleste i hvert fald laver ikke børn lige så tidligt, som jeg i hvert fald selv gjorde. Jeg var 23 og 26, da jeg fik mine piger. Der er mine børn nået til, og der er ikke nogen børnebørn sådan lige rundt om hjørnet, som jeg i hvert fald er blevet informeret om. Og det tænker jeg nok, jeg skal blive, når det er. Se, nu skal jeg lige holde tungen lige i munden og finde ud af, hvad der sker her. For det der, det er en stilk. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvad der er været her. Det bliver til blad, det hele. Det har jeg lige bestemt. Grøn, grøn, grøn. Og det der, det er luft, og den der grøn. Ja, er der mere grønt? Det tror jeg ikke. Så skal jeg farve noget blomst. Så skal vi have en beslutning om, hvad farve skal det her blomst være. Så hvis der er nogen, der har bud på det, så kan de jo lige komme lidt med det. Så kan jeg lige lægge lidt mørkere her på bladene også, så de ikke sådan er helt ensfarvet. Så I må gerne komme med bud på noget yndlingsfarve her. Og lige præcis, hvad det er for en blomst, det ved jeg ikke nødvendigvis. Om det er en eller anden. Nej, jeg tror ikke, det er en rose. Men det ved jeg ikke. Det går jeg heller ikke så meget op i. Så har I bud på en yndlingsfarve til min blomst her, så er jeg frisk. Jeg tager imod bud. Jeg har de fleste farver. Rød. Altså Mariana, hun er altid frisk til at komme med et bud. Er der nogen, der vil udfordre hende på den røde? Ikke fordi rød, det er også en ganske udmærket farve. Jeg elsker rød. To røde. Anita er enig. En lille smule af den her. Lidt her også. Og man kan jo lege alt det, man vil med sådan noget farve her. Rød, elsker rød. Vi har besluttet, det bliver rød. Jeg fjerner lige den grønne her. Den tænker vi, og den grå er vi helt færdige. Så putter vi noget rødt på her. Så jeg henter lige noget af det, jeg havde i forvejen. Fordi noget af det var rødt. Den her, vi havde før, den var jo rød. Og så kan vi tage en den der og en den her. Jeg har ikke de helt nye. Den der campfire, eller hvad den hedder. Den har jeg ikke. Men her har vi i hvert fald noget rødt. Vi tager den, vi havde før. Fjerne de grønne her, den skal jeg ikke bruge mere. Og så kan vi tage noget Age Mahogany. Det er den der meget mørke, den kan jeg også godt lide. Og så er der Fired Brick. Postkasserød uge her, ja. Den har vi måske lidt her. Men det er ikke altid det er den farve, det bliver, når man bruger dem. Det er jo det, man skal huske. Hvis man nu var ved at løbe tør for vand i den her, så kan man jo fylde vand på fra sådan en sprayflaske. Det er faktisk det nemmeste at gøre, men jeg kan se, at jeg har stadigvæk over halvdelen af vandet i. Så nu tager vi lige noget vand ud, og så kan vi starte lidt herover. Og jo mere vand jeg putter i, jo lysere bliver farven, når jeg overfører den her til min blomst. Så nu prøver vi bare at klaske lidt på her, så kan vi altid lave den mere rød. Men så får vi en god bundfarve.
Og jeg behøver ikke at putte over det hele. Det kan vi ikke. Prøve at være lidt mere tjuskede på den her, end vi var før. Sådan i vores første påføring her. Vi kan lige have det ud til kanten. Sådan. Så tager vi lige den næste blomst. Og når man farvelægger sådan noget her, så vend og drej motivet, så I har det i den retning, der passer jer. Og selvfølgelig, hvis man vender og drejer det for meget, så kan man altså godt lige miste orientering om, hvor man er. Så må man lige genfinde den, og ellers så går det bare lidt galt. Og nu tjusker jeg bare herudad. Og vi tager lige lidt mere her. Se om det passer meget godt med den mængde, jeg har gjort våd her. Så har vi nemlig nogenlunde den samme nuance. Det er også en god ting. Så er den lige blevet klasket til med farve. Så skal vi begynde at lege lidt med det. Og jeg kan jo bruge vandet her. Og lige hente og sige, den bliver mørk. Og så kan vi gå her og sige, at den bliver væsentligt mere rød. Så nu kan jeg begynde at putte noget mere rødt ned i den her. Der hvor jeg nu synes, at jeg vil have det. Og det vil jeg måske gerne have sådan en stor del af selve blomsten. Så pynser vi bare den her røde på. Og igen, jeg er lidt tjusket i min måde at putte det på, men det er det, der giver blomsten liv. Der. Og vi skal også lige huske den her knopskydning, vi har. Den også får farve på. Så skal jeg snart have noget mere af min fire brick. Vi er ved at løbe tør for krudt, så må vi have noget nyt. Lige lidt vand med her. Så vi ikke får den for kraftig. Og som sagt, når jeg nu bruger plain cut karton, så kan jeg jo sidesøbe noget vandet op undervejs, hvis jeg er bange for, at det ligesom bøjer for meget. Det er lidt mere herover. Lidt ud til kanten, men ikke alle vejen. Jeg må også godt se lidt af det lyserøde, vi har puttet i. Ja, det ser ikke så tosset ud. Så længe jeg ikke behøver at være pussenusset med det, så skal det nok blive godt. Så tager vi lige den her over. Fordi vi bliver nødt til lige at have lidt der, hvor vi har samlingen på bladene. Se, der fik jeg faktisk allerede for meget vand på. Så farven synes jeg ikke rigtig træder frem. Så den tager vi også lige noget mere ind. Vi laver lige en ny her. Og så tager vi lige lidt af den her uden en masse ny vand. Og det er simpelthen bare, så jeg lige kan bruge nogle af de her streger. Jeg bruger lige min finger til at trykke ned med, fordi det løfter sig lidt, fordi det er fugtigt. Og jeg kan også lige tage et stykke køkkenrulle og tage lidt af vand og farve op. Og selvfølgelig, hvis man skal have super gode billeder, så skal man nok sidde og pussenuse lidt mere med det, end jeg gør. Lige nu. Hvis man nu ikke synes, at man får den der mørke effekt, som man gerne vil, så er trikset jo at blande en anden nuance ind i farven. Og det kan vi også gøre. Fordi vi kan jo tage vores grå farve her.
Og så kan vi lægge lidt af den her ned. Og den kan vi jo så blande sammen med den røde, vi har her. Så bliver den igen en lille smule mere mørk. Og hvis det ikke er nok, så tager vi lige lidt mere af den mørke del og putter på her. Jeg skal lige den her vej fra, så vi får lukket hullerne her. Jeg skal have noget mørkere. Og se her. Det skal være lidt liv i den her blomst. Den skal ikke være så ensformig. Og jeg vender lige lidt, så jeg kan komme herover og lege lidt på denne her. Altså, vi er stadigvæk mange. Det er jo fantastisk. Dejligt, jeg har nogle artsfæller, som gider at være kreative, selvom der er fodbold. Og I behøver ikke fortælle mig, hvis I sidder og ser fodbold samtidig. Siger hende her, anti-fodboldkvinden. Håndbold, så er jeg med. Så er vi ved at være derhen, hvor jeg tænker, at jeg nok ikke skal lave sådan meget mere. Kan vi lige tage den her op, så kan I beundre den lidt, så kan jeg rengøre min pensel ved at trykke vand ud. Og lige tørre det af på et stykke køkkenrulle her. Sådan. Og jeg lader dem bare stå med vand i, og jeg lader dem stå med toppen op. Så skal jeg lige rykke lidt, så I kunne se. Det er det der med, hvor skal jeg lige være henne. Så når vi kigger her, så er det umiddelbart et billede. Jeg har lavet lidt gris her. Og det tænker jeg egentlig er fint nok. Det går nok. Men jeg synes lige, vi skal have en ting mere. Og nu fjerner jeg lige det, jeg har her på. Så jeg ikke får griset noget, jeg ikke skal. Og det var det, om skraldespanden var. Fordi man kan faktisk give det sådan en lille ekstra ting. Og det tænker jeg lige, vi gør. Nu skiller jeg lige den her ad. Jeg kan faktisk lige prøve at tørre på den, imens den hænger sammen. Skulle vi ikke gøre det? Så er det lidt nemmere at holde. Så tørrer jeg lige på det, og som sagt, hvis der er nogle nye, der er hoppet på, så det her, det er bare play and cut. Så det vil bukke. Så tager vi lige og skiller det ad. Sådan. Så det, jeg godt kunne tænke mig, det var faktisk at tage min pumistone her. Den har jo sådan en svag grå farve. Vi kan lige gøre det her. Den laver jo sådan en grå farve på kartonen. Og det vil jeg egentlig gerne gøre på den her. Så vi laver lige på dem her. Og det gør vi på dem alle sammen. De får sådan en lille, lille kant. Jeg prøver at lade være med at gøre det for meget. Så hele vejen rundt på dem her, ude i kanten, giver vi lige lidt farve, også herinde. Ja, ikke så meget, man kan se det, men der kommer en svag grå farve også nede i motivet. Sådan her, så er vi ved at være hele vejen rundt på den. Sådan. Så skal jeg have fundet noget baggrundskarton til denne her. Og det kan måske blive lidt sværere at finde denne her sådan rødlige farve, men jeg kan lige prøve at se, hvad jeg kan have i min røde nuancer her, som måske kunne bruges. Måske sådan noget her.
er godt nok lidt mørkere, men måske er det egentlig okay. Vi prøver lige. Og så kan vi prøve at tage... Det kunne man godt. Jeg tror lige, jeg skærer en ramme af denne her, og så skal jeg lige have rykket lidt på nogle skærmaskiner her. Så jeg kan komme til den store maskine. Og jeg tænker, at det er her. Jeg synes, jeg kan huske mit mål. Det kunne jeg. Og så skal den også skæres her engang. Det her, det vælger jeg altså også lige at tage med den grå, fordi det har fået en hvid kant. Og den vil jeg gerne lige have fjernet. Nej, jeg har ikke noget rødt. Jeg er faktisk ved at løbe lidt tør for rød. Hvis jeg skal være helt ærlig, så bliver jeg nødt til at få genfyldt det røde. Altså alle de der æsker, vi har lavet, de tager lidt hårdt på mit lager, må jeg indrømme. Så ingen gang gas. Vi mangler rødt, gør vi. Så skal vi have den der på. Men rød og guld, det er altid godt. Så nu hopper vi lige over. Og jeg skal lige rette noget karton, der står hernede ved mine ben. Som helst ikke skulle blive skævt. Så nu går jeg over i min guldkasse. Og så tager vi noget guld. For jeg synes lige, vi skal have lidt mere sådan på denne her. Og det her, det er alle mulige guldfarvede sytråde af forskellige art. Og jeg bruger som regel bare noget af det. Og meget af det, jeg har sådan noget her, skal jeg hilse at sige, det er jeg købt i min genbrugsbutik. Eller ikke min, i den genbrugsbutik, der er i den by, lille by, jeg bor i her. Der køber jeg altså ret meget af alt sådan noget her. Nu sætter vi lige en lille tapestribe til at holde på det her guld, imens jeg vikler. Jeg kan lige tage den her bagsæde af, kom så. Og det er jo bare sådan noget helt tyndt dobbeltklæbende. Jeg kunne også bare have kørt med min ruller. Og så tager jeg simpelthen og putter noget guld på her. Og jeg kan godt lide, det er sådan noget, at det ikke nødvendigvis er så pænt. Så derfor har vi nu lavet sådan en rodebæks her. Tilbage med den. Og igen noget tape til at holde på alle snorene. Inden jeg klipper endestykket af her. Sådan. Og det er jo helt vildt så meget, der er i sådan noget her. Det her, det er nogle æsker. Eller det her, det er fra en æske, hvor der var alle mulige forskellige farver i. Jeg har købt i en eller anden billig butik et eller andet sted. Så det er sådan noget, jeg altså også gør. Køber ting sjove, underlige steder. Samler ting op for gaden. Gør jeg også. Det skal I nok på et eller andet tidspunkt få lov til at se. Af ting, der har ligget på gaden og blevet rustne og skæve og alt muligt andet. Det kan man også bruge til noget sjovt. Jeg tænker lidt... Jeg tænker lidt, at jeg vil have min guldsnor op, så det gør vi. Man skal ikke altid tænke så meget over tingene, fordi så ender man med at ikke turde gøre, hvad man vil. Sætter vi lige lidt lim her på kryds og tværs, og så skal den her sættes på, som ligesom ramme omkring vores motiv. Godt på plads med den. Og det kan altid være en god ting lige at tage, når man har sådan lidt større flade, tage med en bone folder og lige få kørt den godt på. Og så fjern lige lim, der smutter ud, hvis I har været lidt for gavmild, som jeg nogle gange er. Så fjern det lige. Så skal vi nu have bygget det her billede op. Og der tænker jeg, at jeg starter med denne her, og den sætter jeg bare flat på. Den kunne godt være op i 3D, men jeg tror, jeg sætter den store her flat på. Sådan her.
Og så håber jeg, at der er plads til det her. Se, den skal faktisk længere ud. Jeg bliver lige nødt til at hive den en gang. Kom så. Den skal helt herud. Sådan. Så skal jeg have den her på, og bare for ikke at gøre det samme hele tiden. Nu vil jeg bruge mit bølgepap igen. Og så vil jeg lave nogle ovale cirkler. Eller hvad det hedder. Jo, det hedder det vel. Men nu går jeg ned, og så finder jeg noget tape. Bare fordi. Og så tager vi lige noget tape her. Og jeg vil godt have noget, der måske ikke er så vildt tykt. Den der. Og hvad det er for nogle mærker, det skal I altså ikke spørge mig om. For det ved jeg ikke. For så meget bruger jeg det ikke. Så når jeg ser noget tape, jeg vil give penge for, så køber jeg det. Og så har jeg det mega længe, fordi jeg bruger bølgepap til det meste. Men det kan være godt at have sådan noget tape. For hvis man skal lave en tekstrimmel, så kan det være en fordel, at man ligesom... hvad hedder det? For... sat det her bag en hel tekstrimmel. Sådan. Men det der jo er ved det her, det er, at man, nogen kan man rive, nogen er ikke lige så gode at rive. Så der skal man klippe, og så får man altså klister på sin saks. Det skal man være forberedt på, men så kan man jo rengøre den med sprit, eller tage tapen her, man har, og ligesom sådan klikke på, så kan den faktisk, tape kan fjerne tape. Hvis man ikke var klar over det, så kan man genbruge til at fjerne, hvis der sidder noget på saksen. Det kan vi lige gøre med den sidste, for nu kan jeg se, der sidder noget. Så tager man simpelthen den her, og så gør man sådan her, og fjerner det tape, der sidder. Det er en meget god måde at gøre det på. Nu skal jeg jo huske, at nu bruger jeg tape. Så når den her først er sat, så er den sat. Det er det, der er fordelen ved våd lim. Men der er et lille tricks. Og det kan I jo godt få. Fordi det lille tricks, det er at putte våd lim på. Så har I nemlig mulighed for at flytte lidt på motivet. Men det kræver umiddelbart, at man putter våd lim over det hele, når man nu har sådan et stort stykke her. Men man kan komme sådan rimelig langt af og lige lave sådan en herinde på midten. Og lægge lidt lim på dem her. Jeg ved ikke, om jeg har nok. Men det kan være med til, at man kan flytte en lille smule på det. Men nu prøver jeg bare at sætte den sådan. Jeg tror faktisk, den var der. Og grunden til, at jeg hænger fast, det er de der små stykker hjælpetape, som jeg havde før, da de sad sammen. Den rammer jeg hele tiden, den sidder her. Det er derfor, det flytter sig med mig. Så har vi denne her sidste lille del, som vi selvfølgelig også skal have noget tape på. Og der bruger vi bare den samme. Og nu skal jeg jo så være opmærksom på, at noget er ude, og noget er inde. Så jeg starter lige med at putte et stykke hele vejen, og det blev så skævt. Så må vi også klippe skævt. Sådan. Og når jeg så har fundet ud af, hvor den ligesom skal sidde, så den yderste del skal faktisk have dobbelt op. Så jeg bliver nødt til at tage et stykke mere og sætte ude i denne her ende. Og der skal man jo lige huske at tage det her af. Fordi ellers så klister det altså ikke. I hvert fald ikke særlig længe. Fordi jeg har jo niveauforskel. Jeg har allerede lavet noget afstand her. Så er det også lidt vigtigt, at der bliver plads til den her afstandsforskel på de her to. Så derfor har jeg ligesom bygget et dobbeltlag på denne her. Og nu skal jeg lige have en anden lim. Den der vil ikke. Jeg putter lige lidt lim her på.
Både fordi, så er jeg sikker på, at det holder bedre i min verden. Og så har jeg nogle gange også mulighed for at rykke lidt på det. Ikke altid, men nogle gange. Kunne lidt der. Sådan. Og så skal jeg lige have, et lille stykke herind, tror jeg. For det er ligesom, den falder ned. Og det tror jeg altså lige at gøre med et stykke bølgepap, fordi det er nemmere for mig at få ind. Så jeg tager lige et lille stykke bølgepap her. Og så får jeg det her ind. Og der skal lige et lille stykke mere på. For det var der, hvor den havde dobbelt højde, den mangler. Den blev for stor. En lille klat lim i top og bund. Og så skal jeg lige have den lagt oven på den anden. Og jeg kunne godt have brugt dobbeltklæbende tape. Men det er simpelthen... Hov. Den fik jeg slet ikke langt nok ind. Vi skal lige have den her på. Den første sad helt forkert. Den var slet ikke røget ind under. Den hang fast i snorene. Sådan. Jeg skal lige have den her på. Og så skal vi jo nu gøre lidt det samme, som vi gjorde før. Vi skal have et eller andet tekst på. Vi skal have noget glimmerværk på. Hvor har jeg mine tekster? De var der. Og igen, så er der jo frit slag. Jeg kunne også bare have bogstaver. Jeg behøvede jo ikke at tage sådan en... dig her. Jeg kunne også bare sætte bogstaver. Altså, jeg kan altså helt vildt godt lide den her tillykke. Så den bliver jeg nok nødt til at bruge. Så jeg skal lige have skåret en sort tillykke. En sort tillykke. Er jeg klar her? Og så må vi lige finde ud af, hvordan jeg kan få sat den på. Om den skal sidde sådan og svæve, eller om jeg vil have noget nede under. Eller om jeg faktisk kan få den placeret et eller andet sted. Det kunne faktisk godt være der. Og så gør vi lige noget. Hvor gjorde jeg den? Jeg lagde den ned igen. Vi tager den lige en gang til. Så kan man jo skære den flere gange. Og så lige med flere dele sammen, hvis man ville det. Man kan også, skal jeg lige se, hvor jeg har mit sorte. Så kan man tage noget foam. Altså noget, hvad hedder det, skumgummi, eller mosgummi, tror jeg også det hedder. Jeg skal lige herom bag ved at lede og finde den rigtige, den var her, tror jeg. Ja. Så bruger man det her skum af en eller anden art. Det er også noget, jeg har købt for lang tid siden hos Tree Scoop på en eller anden kreamesse. Og der tager jeg simpelthen et stykke skum her. Inden jeg lige klipper i den der store, skal jeg faktisk lige se, om jeg har noget sort i min lille pose her med rester i. Nej, det havde jeg ikke. Så klipper jeg lige en stribe til min tillykke. Og så kører jeg lige min tillykke igennem min skærmaskine her. Sådan. Kommer den lige om 2 sekunder. Så ligger den her. Og
skal jeg lige have brygget det her tillykke noget. Og det første, man typisk gør, det er, at man flår den ud af det her. Lad være med det. Put lim på denne her. Og lige lav den der afstempling i hånden, så vi ikke får for meget, der kommer til at stride ud til siderne. Så lim på denne her. Og så mit afstemplingstricks sådan. Og så skal jeg lige have den til at passe hernede. Så hvis jeg er lidt ude af billedet, så fortryder jeg, eller hvis jeg er for meget i billedet, så skal jeg lige ramme. Og det er nogle gange lidt svært ved skygger her, når jeg er live, så mit lys er en lille smule anderledes. Nu har jeg fået sat den på her. Og mit tillykke har ikke trukket sig, fordi jeg lader det blive hernede i selve dejen. Og nu kan jeg så lige så stille pille min tillykke ud, og den holder for sådan. Og det ved jeg, at der er mange, der rigtig gerne vil det her med at få lavet det her skum noget. Men de får det ud af for sådan. Så derfor skal man bare lime kartonet på først. Og så tænker jeg godt, at vi kan have tillykken deroppe i toppen. Det behøver ikke altid at være ens. Altså hernede ville det egentlig også være okay. Så svæver den lidt. Det tænker jeg egentlig også er fint. Jeg tror, jeg sætter den i bunden. Og så putter vi lim på bagsiden af skummen. Den vil jeg ikke anbefale, at I ligesom stempler af, fordi det her skum, det suger altså noget af limen. Og det ved jeg godt, på den anden side tog jeg det af, men det er simpelthen for at undgå, at de limer fast til vores ramme. Men nu stempler jeg det ikke af. Og så sætter vi den på, så den svæver lidt hernede i denne her ende. Og hvis man ikke synes, det er så fedt, at den svæver, så kan man jo tage noget af det her skum. Man kan eventuelt skære den en gang til, og så bruge noget af bogstavet, som man har brug for noget støtte på. Eller også så gør man sådan, som jeg gør nu. Tager en lille skumdut og putter lige herned. Og sætter lige lim på oversiden, og så skubber jeg den lige så stille ind på plads, når jeg får denne her ned. Så stritter den ikke så meget, som den gjorde før. Holder den lige på plads. Det her bogbinderlim, det er jo sådan noget, det aktiverer bedst, hvis det lige får lidt hjælp til at holde fast. Nu skal den her jo så også blive lidt lækker, fordi det kan godt blive lidt for kedeligt, det her vi har lavet. Så jeg bliver igen nødt til at tage mine stickles, og nu tager jeg den, der hedder Diamond. Og så putter vi igen lidt glimmer på de her blomster. Og den her, den er stoppet en lille smule, så den skal lige have en nål på besøg. Og så kan jeg se, den løber. Så en lille smule af det her sådan lidt alle vegne, hvor man nu synes, man vil have det. Tænke på glansbilleder med glimmer i, så går man ikke helt galt i byen. Og hvis man har kigget godt på dem, så er det meget sådan tilfældigt, hvor at det her glimmer faktisk sidder. Så derfor er der ikke noget rigtigt, der er ikke noget forkert. Det er simpelthen bare for at skabe noget liv på det her motiv. Sådan, den her skal lige have en lille smule mere der. Og så skal vi... Så skal vi have et eller andet mere på denne her. Og der kunne man jo bruge... Nogle røde. De er nok for røde. Vi lige ser, om jeg har noget i en anden rød. Jeg har alt muligt af sådan noget her. Dem skal vi ikke bruge. Der
også de her røde fra Simple and Basic. Lige se, hvad for en rød vi bedst kan. Den der er meget rød, den tror jeg ikke. Ja, det bliver flot. Nej, jeg har ikke noget rødt. Jeg har ingenting rødt. Altså, jeg ved ikke, hvad det er for noget med mig og rød. Se, jeg tror faktisk, vi skal lidt over i denne her. Putter lige det her tilbage i. Og så bruger jeg dem der. Hvis de ikke er for lille af, når jeg får dem herned. De har sådan en lidt dybde. Og de er sgu nok næsten for lille af. De er for lille af, når de kommer herned. De dur ikke. Ellers så skal jeg bare lave noget med sort igen. Men det synes jeg måske heller ikke helt, jeg skal. Der er også en anden mulighed, og det fortrød jeg lidt. Men det kan godt være, det er det, vi skal. Det er de her gennemsigtige. De her, der ligner vanddråber. Dem tror jeg, vi tager. Og det er jo sådan nogle, hvor man smider dem på kortet, præcis hvor man synes, man vil have dem. Og de giver sådan en lidt anderledes effekt, når man bruger dem. Jeg skal nok løfte det lidt op, så I kan komme til at se dem. Der ligger vi lige en dråbe dernede. Vi skal også have noget her. Og så kan det altid være godt at putte noget sådan lidt ind under et eller andet sted. Vi kan se her. Og I kunne faktisk bedre se dem på afstand, end jeg kunne. Men nu kan vi se det lidt mere. Vi har lidt puttet ind under her. Jeg har lige fået noget skidt med ind under den. Det vil vi ikke have. Så vi kan få det ud. Sådan. Men en, der er puttet lidt ind under, og så er der en lille her. Så har jeg en enkelt på bladet. Og så har jeg her. Så nu har jeg faktisk kun fire herovre. Men jeg synes lige, der godt kunne ligge en på bladet. Så er det egentlig udgave nummer to. Og som sagt, så skal der selvfølgelig noget tekstfelter ind i de her kort, fordi de er sorte. Og for mig er tekstfelter bare, at jeg tager et stykke karton, eller for den sags skyld papir. Og så skærer jeg så en eller anden ramme ting her, som jeg kan putte ind i. Og så kan jeg jo vælge, om jeg vil stemple på den også og lave et eller andet. Men ellers så skal den bare ind og sidde inde i kortet her. Og vi kan jo også lige hurtigt lave en til den anden. Den havde jeg måske allerede der. Den kan måske godt bruges. Hvis vi tager den omkring der i højden, så er den nok ikke helt fat. Så prøver vi lige at se. Og den skal selvfølgelig bare sættes fast derinde. Så tænker jeg da, at vi også har gjort det meget godt i dag. Med de her kort, jeg skal nok løfte dem lidt op, så vi kan se dem lidt mere. Jeg tænker bare lige at fjerne lidt af alt det her, der drukner mit bord. Det er altid det, der er faren ved mig. Det er det her, at det er ud over det hele. På bord og gulv og alle vejene. Sådan. Så tager vi lige en nærstudering her. Jeg tager lige den her. Jeg tager den her op igen. Og igen, det er en anden måde at lave 3D på. Vi har simpelthen stemplet og lavet den her 3D-effekt. Og på den her, der har vi forskudt alle rammerne for at skabe noget andet liv. Hvor den her, den er sådan meget traditionel.
Og det man godt kunne have gjort, man kunne godt efter vi havde stemplet den, så tage alle firkanterne, altså denne her, og skære en lille stribe af, og denne her skære en lille stribe af, og så have lavet en sort ramme indenunder, så de alle sammen ligesom fik sådan en ekstra sort kant på. Det kunne man også have gjort. Der er masser af muligheder i at lege med det her. Her kan vi også se, at det er i forskellige højder. Og det er det, man ved et 3D-ark, hvis man ser dem, der hedder pyramidekort. Så er det det her med, at de går udefra og samler sig ind i en eller anden højde. Og det behøver ikke være en pyramide i midten. Det kan godt være en skæv pyramide eller flere pyramider. Men det kalder man pyramidekort. Så det er det her egentlig også lidt. Det er bare lidt utraditionelt, fordi den ligesom sådan drejer sig i vinklen. Så det er en måde, man kan gøre det på. Nu går jeg lige herovre bagved. Jeg kan ikke lige huske, hvor lang tid siden det er, fordi jeg kan lige se, om jeg har dem liggende lige her. Det har jeg. Så kan I lige få lov til at se et par andre eksempler, og så kan I gå tilbage og se min film, hvis det er. Men det her, det er det er så, hvor det er lavet på en lidt anden måde, men det er lidt det samme princip. Her har man bare en stemplet base, som ikke er farvelagt, og så har man farvelagt en anden base og taget nogle af delene og sat på. Så den måde kan man også lave pyramidekort. Og så valgte jeg bare at bruge den rest, der var tilbage, hvor jeg havde skåret de to andre cirkler ud, og ligesom sætte de to dele sammen, eller sætte den sammen med en ny base, så man på den måde ligesom fik udnyttet det her. Så det kan man også lave i forhold til pyramidekort. Så tænker jeg, at det var mit bud på i dag. Så ved jeg ikke, om der er nogen, der har nogen spørgsmål. Jeg håber her, at jeg inden alt for længe kan få lagt noget dato op til, hvornår jeg går live på Luna. På Luna Hobby, og hvad det er at gå live med, så man kan finde lidt af det frem måske. Det tror jeg var det. Den her film kommer selvfølgelig også på YouTube, og hvis man nemt vil kunne finde min film, så anbefaler jeg, at man går på YouTube, fordi der gemmer jeg det i playlister, og alt er nemmere at finde i en playliste. Det er i hvert fald min erfaring. Men jeg vil sige tak for nu. Og tak for alle jer, der kigger med, og jer, der har været inde og kigge med. Og tak for jer, som kommer til at se det bagefter, eller ser det på YouTube. Og jeg vil blive rigtig glad, hvis man ikke er abonnent på min YouTube. Hvis man går derover, at man lige får klikket der, hvor der står abonner. Eller abonner, så ændrer det i farven, og så kommer der en klokke på. Det betyder, at man så nu er medlem af min side, og det koster ikke noget. Og samtidig med det, hvis man så klikker på klokken, så får man en notifikation, når jeg slår noget op, som er nyt på den side. Lige nu går jeg ikke live på YouTube, fordi skal jeg gøre det fra min mobiltelefon, så skal jeg have nogle flere abonnenter. Men I vil opleve, at ikke alle mine film vil være at finde på Facebook hele tiden, men til gengæld vil de altid være at finde over på YouTube. Så det var bare lige en lille reklame for det. Og så kan man aldrig vide, hvornår vi ses. Jeg ved, at kæresten skal være længere på arbejde i morgen, men jeg har lige sådan lidt baning og lidt fødselsdags mere forberedelse, jeg skal lave. Og jeg har et bestillingskort, jeg skal lave. Det skal jeg nok heller ikke filme, når jeg laver det, tænker jeg. Men ellers så vender jeg frygteligt tilbage igen. Med noget nyt tant og fjas og krægerhygge fra SUS. Så fortsat god fredag. Og måske så ses vi igen. Hej hej.